politibetjent, og prikken er hans hobby. London er en by, hvor det er sjovt at være designer. Farver overalt, selvom det næsten altid regner. Og vi ser på punker med lædertøj og neter, mens han spiser fish and chips, stikfisk og rum. Skal I se, om vi kan synge med? En trafik i England kører i den venstre side. Hvis man er turist, så er det ganske godt at vide. Busserne på 2 etager, de er alle røde. Hvis de kører fra, det går det med de Big Ben er et tårn i London, alle mennesker kender. Tower Bridge en bro, hvor man kan gå i sine venner. Kæmpe i London, ej, der ingen kan gå om. Derfor har man verdens bedste udsigt. Skal I se, om I kan synge? Oxford er en by, hvor der er rigtig mange skoler. Skolebørn har uniform, de går i slips og kjoler. Super lækkert over, som har mange feriegæster.